I 1945 er det danske samfund i kaos. Politiet er opløst, og mange politifolk sidder i koncentrationslejre. Til erstatning har man oprettet et såkaldt hilfspolitei, Hippokorps, af danskere med en fortid i blandt andet Frikorps Danmark. Stikkerlikvideringer straffes med henrettelser af modstandsfolk. Der er ingen stavning og meget kaos. Længselsfuldt lytter man efter nyheder fra den fri verden. Hov, hvad er det? Her er London. I dette øjeblik meddeles det, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Her er London. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Danmark er atterfrit. Ingen vidste noget på forhånd, hverken kongen eller frihedsrådet. Folkehavet rejser sig i en enorm glædesbølge, der skyller besættelsen bort.